Kann man auch YouTube. Was haben wir gefragt? Wie ist das Gelichter denn da gehört? Du schickst die Kamera. Mach du schickst die Kamera aus, Mann, du Ghost, ja? Oh nein.
meget gas, som du gjorde før. Så have hænderne på bremsen. Okay? Så bare have en hånd på bremsen. Stille og roligt. Op med fødderne. Op med fødderne. Vi lige en pause. Du er mega sej, Basse. Ja, det ved jeg godt. Så, kan du slukke kameraet?